Hvor skal jeg begynde? Jeg har jo altid haft faderlige følelser over for mit barn, over for Katrine. Men der var bare gået så lang tid, så pludselig så stod hun så der. Som en kvinde, så... Jeg ved ikke, hvad der skete, men... De følelser, jeg havde som far, datter, de trådte nok mere i baggrunden, så... Det, jeg følte nu, det var mere som en kvinde, man bliver betaget af. Altså, i starten, da han kom tilbage, der synes jeg, det var ret dejligt, fordi jeg havde savnet ham. Dengang de blev skilt, der blev jeg ret ked af det, fordi han også flyttede så langt væk, og jeg fik aldrig snakket med ham. Men jeg ved bare ikke nu. Jeg kommer aldrig nogensinde til at tilgive ham. Heller ikke mig selv. Det har jeg aldrig kunnet. Det er min datter. Jeg bor på hotellet herovre. Hvad har han egentlig at bo i øjeblikket? Lejligheder. I Odense. Du, Katrine. Hvad vil du sige til, hvis han egentlig fik en nøgle hertil? Så kunne han være her. Altså, når han var i København. Det ville være meget godt. Må han altså også snart være her? Gud, er klokken så mange. Det skal lige skifte. Klarer du resten? Ja. Ja, bare sæt dig, så kommer han ned. Ser hyggelig ud. Ja. Er det koldt ud? Ja, det er lidt kølig her i aften. Ser lækkert ud. Rødvin? Jo, tak. Jeg har bare glædet mig til at være sammen med jer begge to i dag. Skål og velkommen. Ja, skål. Hvad har man dog gjort? Man kan sidde her med to så dejlige damer. Skål til. Tak. Er I meget liv på arbejde? Hør, vi skal da også have dessert. Nej, jeg kan ikke mere. Jeg tager over til Thomas. Tak for mad. Velbekomme.
Synes du ikke, hun er blevet stor? Jo, stor. Jeg kan slet ikke kende igen, du. Vores lille pige. 9. klasse. Hvad, går hun så også lånt i tøjene imellem? Ikke sådan. Hun ligner dig. Synes du? Ja. Jeg smutter nu. Jeg tager til Thomas. Vi render med at tage biografen. Du skal ikke vente op, fordi jeg sover derovre, ikke? Okay. I må hygge jer. Mor er det godt. Ja. Hej, hej. Hej. Giver du virkelig lov til det? Lov til hvad? Ja, bare sådan at blive væk. Så, og så sammen med en fyr? Jamen, jeg stoler på Katrine. Forresten, så sagde hun, det var i orden, at du kunne bo her, når du var i København. Det bliver underligt. Så bliver vi næsten som en rigtig familie. Ja. Det var bare så skønt at være sammen med familien igen. Det var ligesom at vende hjem. Efter lang tids adskillelse. Det var en dejlig følelse. Undskyld. Er du sulten? Nej, jeg har spist. Jeg er helt glemt at sige, at jeg skal på kursus i næste weekend. Nå? Vi har fået et nyt røntgenapparat på afdelingen, som vi skal lære at tjene. Hvad med dig, Jens? Bliver du her, eller tager du hjem? Jeg tror, det er Cecilie. Skal lige ind efter min jakke. Hej, Eva. Hej. Hej. Jeg kender dig ikke. Det er Cecilie. Jo. Det er Jens, Katrines far. Vi smutter nu. Vi skal hen og se Thomas spille fodboldkamp. Helt sammen? Ja, jeg tror vi er hjemme om 4 timer. Hej. Hej, hej. Han tog den bare. Ja, han er meget så. Tror du, han tager hjem til jer igen? Ja, nu har han fået en nøje. Det kan jo være her, når han er i København. Hvor bor han ellers? Odense. Hold kæft. Er du sikker på, at han ikke har kone og børn derovre? Hold kæft. Kom på. Fedt. Så er det den næste weekend. Det er vi virkelig knokket for. Altså, Cecilia og jeg, vi har altid været bedste veninder. Vi har altid kunne fortælle hinanden alt. Så efter det var sket, så var det ligesom, at jeg kunne ikke rigtig fortælle hende de samme ting, som jeg kunne fortælle hende før. Det var, jeg kunne ikke rigtig fortælle hende, hvad jeg oplevede. Fordi det var ligesom noget, jeg havde inde i mig, som jeg ikke rigtig kunne få ud. Og så kom jeg jo sammen med Thomas på det tidspunkt, hvor det skete der. Vi havde kommet sammen i et halvt år. Og vi havde kunne ikke lide at røre ved mig mere. Det tror jeg nok, han havde lidt svært ved at forstå, fordi vi var vant til, at vi havde ret tæt forhold. Og så lige pludselig, så jeg bare trak mig væk. Det jeg tror også, det har været ret svært for ham og Cecilia begge to. Hvad skal I lave i weekenden? I er garanteret at drikke skide fulde. Det er også den her bo. Det er ikke den sidste gang. Cecilia var ret med at tage på Femøren. Ikke Cecilia? Ja, sidste gang jeg var på Femøren, der var min far, der havde slæbt mig med ud.
for at have jodlebæve. Men den med, det var mig, der slæbte ham hjem igen. Men jeg fik da samlet en masse flasker. Jeg tror ikke lige, det er derfor, vi skal derude. Hvad skal vi have i den her time? Jeg tror, det skal være. Katrine er vant til at være alene hjemme, når jeg er på arbejde eller kursus. Så hun sammen med Cecilie eller Thomas. Der har aldrig været nogen problemer. Jeg havde ikke drømt om, det her skulle ske. Så havde jeg ikke længere været alene hjemme. Det er Katrine. Knapperne, kommer du ind hjem? Det er hej. Det bliver nok omkring en til helvede. Ej, var det synd for hende? Ja. Jamen, det gør ikke noget, jeg finder på et eller andet. Men gider du så ikke ringe, når du kommer hjem på søndag? Okay. Ja. Du melder sin rigtig mange gange, ikke? Ja. Hej, hej. Var det Cecilie? Ja. Hvad var der sket? Jamen, det er hendes mormor, der er blevet syg, så de bliver nødt til at tage til Kalundborg i weekenden. Jens, tager lige supper. Det var da kedeligt. Hvad har du så tænkt dig at lave? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg tror bare, jeg bliver hjemme. Så tror jeg, så bliver her. Det, jeg skulle lave, kan sagtens vende til næste weekend. Så kan vi lave noget mad sammen og rigtig hygge os. Skal vi ikke gøre det? Jo, det kunne vi da godt. Klokken er mange. Jeg må også se at komme afsted. Jeg havde bare glædet mig til en weekend sammen med min datter. Så vi ligesom kunne lære hinanden bedre at kende. Jeg synes, hun var blevet så fremmed for mig. Så her, der så jeg altså en mulighed, for vi kunne komme hinanden lidt nærmere. Nu var vi bare var os selv. Er det godt? Nej. Ej, se nu din bluse. Det var jo ikke meningen. Det gør ikke noget. Jeg går bare ind og skifter. Så laver jeg lige salaten. Færdig. Vandt ham der Thomas holdt så forleden? Ja, de vandt de til Sjællandsmesterskaberne her i den her weekend i Korsør. Mm-hmm. Hvor længe har du egentlig kendt ham? Han er noget ældre, end du er, han ikke? Jeg har kendt ham i et halvt år. Bor han derhjemme? Eller? Jeg tror, der kommer en god film kl. 11. Sover du tit hos ham? Nej, det var klokken kvart over. Jeg tror, jeg kunne være inde dernede. Vil du have en med? Nej tak. Bare en solvand. Værsgo. Well, in the meantime, I'll ask McDougal to give you a job while you're waiting. No way! It was good enough for your old man. So is arthritis. No, not me. I am not falling into that trap. Every man wakes up one morning with a wife and... Hvad er det egentlig for en film, det der? Det er bare en af de sædvanlige fredagsfilm. Altså i starten, da han begyndte at nærme sig, der vidste jeg ikke rigtig, hvad jeg skulle gøre, fordi at jeg vidste ikke, om,
om det var normalt, at en far gjorde sådan. Men det var nok også, fordi jeg aldrig rigtig har haft et far-datter-forhold med ham. Men det var... Jeg blev sådan lidt nervøs. Jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle gøre. Om det var rigtigt eller forkert. Men jeg følte også ligesom den måde, han kiggede på mig. Det var ikke... Det var ikke sådan den måde, en rigtig far ville kigge på en. Det var på sådan en underlig måde. En forkert måde. Jeg tror, jeg går i seng. Jeg har alligevel set den film før. Godnat. Men hvad så med din sodavand? Godnat. Hvad, skal du ikke have noget mad? Nej, jeg er ikke rigtig sulten. Jeg ringer lige. Ja, hej. Det er Katrine. Hej. Jo, jeg vil høre, om I skulle på femmerne i dag. Ja. Kan jeg så ikke tage med jer? Okay. Jamen, det er fordi Cecilias mormor, hun er blevet syg. Ja. Men skal jeg så ikke tage badetøj med? Så kan vi jo gå på stranden før koncerten. Ja. Men så er jeg henne og start kl. 11. Ja, vi ses. Hej hej. Femmeren. Jeg havde troet, vi skulle lave noget sammen i dag. Men du kan da tage med. Det er ret sjovt. Nå, det er vist ikke lige min årgang. Åh, hold op. Der kommer der også gamle. Ho, ho. Hvad så med mad i aften? Du skal ikke regne med mig. Jeg kommer nok sent hjem. Du kommer sent midnat. Klokken 12. Men jeg plejer da ikke at have faste tider. Nej, men nu er mig, der er ansvaret for dig, ikke? Men nu går mor ikke af her. Åh, lad være. Skal du gå allerede? Vi tager på stranden før koncerten. Den hygge weekend, den blev bare ikke til noget. Jeg havde glædet mig sådan, til vi skulle være sammen. Kun os to. Mig og Katrine. Jeg havde lyst til, at vi skulle gå ud sammen, og jeg ville godt vise hende frem. Jeg var sgu stolt af hende. Hun var en flot pige. Min pige. Så blev jeg så skuffet, da det bare ikke blev til noget. Hun tog på Femøren med sine venner.
Hvad er det, du laver? Kom ud med dig! Kom ud! Du siger det til mig! Om, at det kunne ske for os. At Jens, han kunne gøre det. Mod sin egen datter. Det er jo sygt. Katrine, hold op med det pjat og kom ud og spis. Hvor er min time? Jeg kunne ikke mærke noget på Jens, at der var sket noget. Han var sød. Afslappet. Det virkede, som om han var glad for at se mig. Godt nok så undrede mig over, at Katrine ikke var stået op. Det plejer hun. Jeg følte mig tiltrukket af hende som kvinde. Jeg så hende som min pige. Følte mig voldsomt tiltrukket af hende. Så jeg kunne simpelthen ikke styre det. Det slog fuldstændig klik for mig. Så da Eva hun kom hjem. Jeg ved ikke, jeg tror ikke engang jeg fattede, hvad jeg havde gjort der egentlig. Så jeg prøvede måske at vinde tid. Da det langsomt gik op for mig, jeg havde altså gjort noget galt. Jeg synes jo altså også, at hun tog lovligt let på Katrines opdragelse. Så jeg ved sgu ikke, om Eva også har noget af skylden egentlig. Så kunne jeg slet ikke holde ud at være derhjemme mere. Jeg var også bange for, at min mor hun skulle finde ud af det. Og så, da jeg tog ned til søen og
så ham, faren og pigen gå sammen og have det hyggeligt. Så ligesom jeg fandt ud af, at det mig og min far, vi kunne have haft sammen, hvis det ikke var sket. Alt det, som jeg så havde mistet ved det. Alt det, som han havde mistet. Hej, Katrine. Hvor er du der? Eva er smadret nervøs. Ingen steder. Er der noget i vejen? Nej, hvorfor spørger du om det? Men Eva sagde, du bare var gået ud og sige noget. Tror du ikke heller, du må gå ind og melde dig? Jeg kan først lige få en lille knuser. Med vand. Hvad siger du så? Katrine! Jamen, Katrine! Lige været her. Kom lige ud i køkkenet og få noget morgenmad. Jeg er ikke sulten. Så kan du også fortælle om, hvad du har lavet weekenden? Jeg er ikke sulten. Jeg går ind på værelset. Det var da mærkeligt. Sådan plejer hun aldrig at være. Pia, i den alder. Var der ikke sket noget? Prøv det. Hvad har du lyst til, at vi to laver i dag? Skal vi ikke tage en tur i skoven? God idé, så spørger lige Katrine, om hun vil med. Jamen, jeg troede, at vi to skulle lave et eller andet. Har du ikke lyst til at tage skoven sammen med far og jeg? Vejret er dejligt. Sig nu ja. Tag med ham og dig. Han skulle fandme snart tro, han var fast, inden han tager her i huset. Kan du ikke bare skride? Jamen, Katrine. Du sagde jo selv, det var i orden, han var her en gang imellem. Jeg troede også, du var glad for det. Jeg vil ikke have, at han er her. Han skal ud! Nu opfører du dig som et pattebarn. Du ved godt, jeg er meget glad for, at far og jeg. Jamen, hvad godt er der? Vi plejer da ikke at tale sådan sammen. Jeg skal ikke i skoven. Jeg har en anden aftale. Katrine... Skulle I ikke i skoven? Undskyld, mor. Hvad vil du, jeg skal gøre? Kan du da ikke se, at han er en skider af? Det er Katrine. Hvornår I kommer her? Så jeg meget hellere komme over til dig. Nej, det er taget i skoven. Jamen, så kommer jeg om 10 minutter. Tøs ødelægge hele vores eftermiddag sammen. Jeg er ked af det, Jens, men der er altså noget galt med Katrine. Lad mig tage en mail. Jeg tror, hun er ked af det. Slap nu bare af. Hun dukker sgu nok op.
du have en med? Nej, ikke lige nu. Jeg går lige ud med posen. En, der har set et spøgelse. Katrine Sengetøj ligger ude i skraldespanden. Nå, damen kunne vel ikke lide mønster. Jeg ved, om hun er hos Thomas eller Cecilie. Jeg må have fat på hende, der er noget, der er helt galt. Du Eva, der er noget, jeg lige skal have ordnet. Papirerne, de ligger inde på kontoret. Jeg er nok tilbage om et par timer. Hej Thomas, det er Eva. Er Katrine hos dig? Jo, hun har været hjemme. Jeg også var nok hos Cecilie. Ja, hej du. Nå du, jeg smutter nu. Hej, maden er klar klokken 7. Jeg beder om politiet. Det drejer sig om en voldtægt. Hun er svin. En idiot. Hej Jens, det er mig. Jeg vil bare lige høre, om du kommer hjem klokken 7 som aftalt. Ja. Nej. Vi ses. Hej.
tænkte på at slå ham ihjel, når han kom ind gennem døren. Jeg smed sengtøjet lige i hovedet på ham. Jeg kunne finde ud af, hvad han havde gjort. Mod hans egen datter. Katrine, hvor var hun henne? Hej Cecilie, det er Eva. Kan Katrine blive hos dig i dag? Jens og jeg skal i biografen, og det bliver nok sent. Hils hende. Hvad med Katrines fremtid? Hej skat. Nå, vi skal måske spise ude i dag. Det er løgn. Det passer da ikke. Hvorfor tror du ellers, hun har skrevet det? Fantasi. Pubertetspjat. Piger i den alder. Ej, Eva. Du kender mig sgu da. Hvad så med sengetøjet? Hvad var for noget sengetøj? Ja, det jeg fortalte om. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad du mener. Eva, for fanden. Kunne jeg sgu da aldrig finde på. Min egen datter. Eva. Det her, det kommer hun fandme til at tage tilbage. Hvad fanden vil du have, jeg skal tro? Det ved jeg virkelig ikke. Du har selv opdraget hende, ikke? Der kan du se, hvad der kommer af at lade sådan tøs for et rundt. Hvad fanden bilder du dig? Du skal da være den sidste til at blande dig i andres opdragelse. Du skred jo bare. Ja, tak. Da Cecilia kom ind på værelset og fortalte, at min mor havde ringet, og hun lød sådan lidt underlig, der stod mig straks, at hun måske havde fundet ud af et eller andet. Altså, jeg måtte bare tage hjem. Jeg blev nødt til det. Og så begyndte jeg også sådan, så småt at beslutte mig på, at jeg ville få det sagt til hende. Altså, sådan så hun fik da at vide, hvad der var sket. Jeg tror først, det gik op for mig, hvad jeg havde gjort, da hun stod der
foran mig. Egentlig synes jeg jo nok, måske et eller andet sted, hun selv lagde op, spillede op til mig. Men ja, hun gjorde, som det passede hende. Det har måske også været det, der fascinerede mig. Altså, egentlig ville jeg jo gerne selv. Egentlig ville jeg gerne selv altid have haft været, som hun var. Men jeg har aldrig kunne være sådan. Det fik jeg aldrig lov til. Jeg fik aldrig lov til at bare være mig selv. Så måske spillede hun slet ikke op i virkeligheden. Måske var hun bare sig selv. Det er også det, Katrine, hun taler meget om, at vi skal flytte. Altså, hun kan ikke lide at bo der mere. Jeg ved ikke, hvad synes du? Katrine, hvorfor vil du flytte? Jeg kan bare ikke lide at være i huset. Slet ikke med, hvad der end gjorde det. Nå, så hun vil jo heller ikke være på sit værelse mere. Ved. Hun sover endnu hos mig hver nat. I incest-tilfælde er det jo utrolig vigtigt, at ofrene så hurtigt som overhovedet muligt får talt ud om det, der er sket med dem. Og allerhelst naturligvis for professionel hjælp. Det er meget vigtigt, at ofrene får mulighed for at fortælle og forholde sig til det, der er sket. Så de hurtigt kommer ud af den situation, de ofte kan gå ind i, hvor de føler stor skyld og skam. Og jo hurtigere man kan sætte ind med hjælp, og jo hurtigere ofrene er parate til at gå ind i en hjælp, jo bedre. I tilfælde med incest er det et spørgsmål om, man i virkeligheden ikke har mere end et offer. Det er klart, at den, det er gået ud over, i første omgang er den, vi må behandle og tage os af, og vores sympati rettes mod. Men derudover er der vel i virkeligheden også tale om flere ofre, ikke mindst den, der selv har forsaget eller forøvet incesten. Det er meget ofte, når man går lidt tilbage og dykker lidt ned i de menneskers baggrund, viser sig, at der ligger en lidt tragisk historie til grund for ugerningen. Det er ofte sådan, at de mennesker, der begår incest, selv har været udsat for undertrykkelse af en eller anden art. Eventuelt selv incest, men det kan også være anden undertrykkelse og overgreb. Katrine og jeg har holdt en pause. Det har været så svært, hun har været så afvisende over for mig. Jeg ved heller ikke, hvad der foregår inde i hende, altså. Jeg kan stadig godt lide hende. Jeg er glad for hende. Jeg synes også, det har været svært. Altså, i starten der lukkede hun sig ligesom inde i sig selv. Hun ville ikke rigtig snakke med os, men efter hun begyndte hos psykologen, har det hjulpet. Og vi er stadig meget gode venner, og vi snakker også om alting, også om oplevelsen ligesom før. Jeg tror, hvis jeg giver hende noget tid, skal nok komme til at fungere igen. Jeg håber det. Man kan på en vis måde sige, at Katrine har været heldig. Det kan lyde mærkeligt, men Katrines situation er ualmindelig. Hendes incestovergreb er blevet opdaget meget hurtigt, ved at hun selv har konfronteret moren med det. Det skyldes blandt mange andre ting, at Katrine har et meget godt og tillidsfuldt forhold til sin mor, at hun selv er en så stærk og selvstændig pige. Hun er absolut ikke det typiske incestoffer. Det typiske billede er desværre et andet. Det tager ofte utroligt lang tid, før incesten bliver opdaget. Dels fordi incestoffrene ofte vil bruge en masse energi på at skjule det, der er foregået. Fordi de føler skam og skyld, og altså retter de negative følelser indad. Modsat Katrine, som har været i stand til hurtigt at rette det ud af, og derfor kom i gang med at bearbejde det, der er sket. Jeg føler, det er min skyld, det hele. Men ellers det inden, så ved jeg lige så godt. Det er hans skyld. Men alligevel sidder jeg der. Jeg føler mig så beskidt. Det er noget, der ikke kan vaskes af. Noget, der aldrig nogensinde vil komme ud. Det er min skyld, at han sidder i fængsel.
Og det er hans skyld. Jeg føler mig beskidt. Det her brev, det er fra Jens. Skal jeg læse det? Han siger undskyld. Og så spørger han, om jeg kan tilgive ham. Det kan jeg ikke. Det er ligesom at falde nogle brikker på plads i det her. Jeg ser nu som voldsmand. Har jeg måske selv været offer en gang. Og bærer rundt på nogle lig i lasten. Som så gør mig til det, jeg er. Det skal ikke være en forsøg på bortforklaring eller en undskyldning. Mit offer, det blev min egen datter. Og sådan fortsætter det måske bare. Først offer. Så voldsmand. Offer. Bødel. Offer. Jeg opdagede, at hvis jeg kunne lære at tilgive, ville jeg kunne komme af med oplevelsen. Det er vigtigt at tilgive. For hvis du ikke tilgiver, vil oplevelsen æde sig ind af. Du vil aldrig nogensinde være i stand til at leve et normalt liv. Jeg lærte at tilgive. Og nu kan jeg komme videre.